Så er vi tilbage i casinoet efter en lille snack og putter noget armor på os. Så vi kan se, så er der to missioner tilgængelige nu. En med dollartegn, og så sidder jo sædvanlige Woozy jo. Og jeg tror, jeg starter med dollartegnet, fordi det har vi ikke haft endnu jo. Hvor vi har taget Woozys mission to gange lige nu. Eller I så jo i sidste afsnit jo. Så lad mig kom her ind og kigge. Architectural Experience. Nå, det er også Woozy, der er her. Woozy? Oh, Carl. You could at least turn the lights on. Oh, I thought I had. But this window here must let some light in. Yeah, this perfect right here. This where we gonna plan the heist at. Anyone else coming? Nah. Couldn't we have done this in my office? You gotta have a secret place to plan shit like this. That's just how it's done. Okay, okay. I see where you're coming from. So, what do we do? I guess we gotta make a plan. Speaking of plans, do you have the layout to Caligula's casino? Shit. Nah. I guess I gotta go get one. Meeting adjourned? Meeting adjourned. Meeting adjourned. Hvad fanden betyder det? Han slukker lyset igen. Det er sjovt, fordi jeg måske er blind. Nå, hvad skal vi så? Jeg mener, de her missioner her, som gør, at vi skal samle ting ind til den der heist, der den store heist, som er den store mission her i Las Venturas. Eller en af de store missioner i hvert fald. Så lad os da bare tage det. Vi skulle lige have kameraet her først. Det viser også det simple mission. Kan du ikke bare lige få ham nu op? Kan jeg ikke bare stjæle hans kamera? Det er så synd at dræbe ham. Sådan der. Get the panel camera picked up. Okay. Planning department building. Nå, det er meget simpelt. Man skal bare lave profil her. Det skal nok gå. Vi fik i hvert fald et kamera på en meget stille og rolig facon. Så skal vi bare hen og have planerne over et andet rival casino herinde. Tror jeg, ellers er det. Nej, det er bygningen, vi skal ind til for at finde planerne over det. Sådan her store bygning her, hvor der er måske en anden form for rådhus, hvor der også er planer over alle bygninger eller sådan noget. Hvad er det? City Planning Department. Nå, det er vist arkitektur eller sådan noget. Lige væk med kameraet, så. Hvad så der, smukke dame? Can I help you, sir? I'd like to see the architectural plans for the Caligula's casino, please. Okay, sir. Are you aware that the reproduction of such plans is prohibited? Yeah, selvfølgelig. Yeah, I'm only after some reference. You'll find the plans on the top floor. Fedt. Det var da meget nemt. Hey, snacks. Går ikke noget af lige nu. Nu skal vi bare op ad trapperne og sådan noget. Så den der vej er det rigtigt. Og det er farm room on the top floor. Ja ja, det er bare en masse trapper, det er fedt. Det er fint nok. Det er ikke så svært at komme op ad trapperne her, det er bare at gå en hel masse. Damn, der er langt. Så er vi her vist. You can't photo the casino blueprint with the guard around. You need something. Stairs head down to see if you can cause a distraction. Åh, skal ned igen. Hvad sker der? Så tror jeg, det er lige hernede under. Eller sådan noget. Det skal være. Så det er folks. Destroy them any way you can. Og så mange muligheder. Tror jeg gør nogle task. Det var nemt. Wow. Nej, nu brænder jeg også. Lad være. Everybody out. This is not a drill. Det var ikke meningen, jeg skulle brænde os. shit. Flyt dig. Ja, jeg skal lige op og hente min madkasse. Min kone lavede en rigtig god sandwich, som jeg gerne vil have, og vi ikke vil klippe af. Okay, så. Yes!
Where are those damn firemen? The cops can't shut the bottom doors due to the fire. Use your weapons if you need to. Hvorfor skyder de mig overhovedet? Det forstår jeg ikke, det her. Intet samarbejde her, det er bare at skyde direkte på mig. Han er ikke ude af bygningen endnu, hvem han lader skyde ham? Nobody fucks with CJ. Gå nu væk. Gå nu væk. Bøse. Bøse politi. Gå væk, gå væk. Åh, dig, gå væk. Åh, den røg der på det hele taget lægge. Hvad sker der? Gå ud med dig, CJ, din bøse. Han der. Åh, shit. Lad mig komme væk. De giver mig bare skub. Sker der? Åh nej. Kom. Lad mig være, please. Please, lad mig være. Jeg har ikke gjort noget. Please. Nej. Åh, byha. Det var nemt nok. Så er der ikke noget i vejen mere. Så er der ro og fred. Som man kan se. Get this film developed for Woozy. You got it, CJ. Good work. Sådan. Det var da nemt. Vi fik kun respekt ud af det. Åh. Jeg ved ikke lige, altså, det gik ikke nogen mening, hvorfor politiet lige pludselig kom efter en, altså. De kunne ikke se, at du nåede billedet deroppe, jo. Hey, ham der, han er ikke ude af bygningen endnu. Hvem han har skudt ham ned? Nå, hvad skal vi så lave? Der er stadig to missioner inde i casinoet, jo. Jeg har lyst til at tage en dollartegnes mission igen, for at arbejde noget mere på den der heist der. Det kunne jeg sgu inddele mission eller afsnit sådan, at på et afsnit, der er der så dollartegnsmissioner, og på den anden er der så Woozy-missioner. Det må jeg lige se til. Vi tager i hvert fald lige en dollartegnsmission igen. Kom så, CJ, løb nu hurtigere. Kom så, please. Den der key to her heart. Åh, gud. Now I know you're blind, man, but you gotta see this. Very clever. So what's the prognosis? Is this just gonna be extremely difficult, or next to impossible? Hear me out on this, homie. Alright, the cash room is on the bottom level. There's a bunch of rooms and a tunnel under the whole building with access to the casino floors at either end of the complex. Alright? Now, security consists of CCTV, a key code access, and in places, a swipe card. Hey, are you pointing again? My bad. Have it. Nah, don't worry. It's good practice for when we finally get a crew in on this. Yeah, I know. Hey, boss, this arrived for CJ. Hey! Damn, man! Now we've seen the plan! Well, then we've got our first recruit. Oh, shit. Come on in and shut the door. Fedt. Altså der. Dick in the box. Alright, cool. This the security card reader that Zero sent over. Zero? Now all we need to do is get one of those cards. Og det er vældig kompliceret, faktisk. Luckily, there's always one guaranteed weak link in any security setup. The human heart. Åh! Så vi skal have en kæreste! Yubi! Og jeg sagde jo i en meget gammel mission jo, at når jeg havde gennemført spillet, da jeg så efter et stykke tid begyndte at skaffe nogle kærester rundt omkring i San Andreas jo. Fordi man kan skaffe en hel del, faktisk. Det er det i hvert fald en af dem. Men det er jo en del af missionen, at skulle få fat i hende, så det tæller jo på en måde her. Så lad os gå hen til hende og få vundet hendes hjerte, og vi vinder hendes hjerte på en lidt sjov måde. Det er i hvert fald ikke noget på små børn, men nu er I i hvert fald advaret. Hvis I er mindreårige og har sarte øjne, så skal I nok klikke jer væk fra videoen nu. Men jeg er ret sikker på, at der ikke er nogen, som klikker væk alligevel. Hvis de altså følger med i videoen i hvert fald. Yeah. Her har vi modsender casino. Og sådan. Lige der. Sådan der. Lad os så se. Der er hun. Der er hende, at vi skal score. Target unlocked. Target acquired. Another shift over. See you tomorrow. Hun lyder satme sød. Og hun er lækker endda. Prøv at se de pixels der. Mmm. Dejligt.
og hun har en sød lyserød bil, og hun kører sindssygt. Hun er perfekt til os. Så vi skal bare lige efter hende i den gode gammeldags spookometer-fasong. Det har vi prøvet på gangen jo. Det er overhovedet ikke mistænkeligt, at vi holder noget afstand til en jo. Ej, hvor fint. Blinkende lygter over det hele. Og neonlys og LED-lys og alle mulige puh, hvad er det spændende. Hvor sagde nogen kører rådent. Nå, så holder hun her. Jeg ved jo måske, hun kan stadig den der turistinformationsting. Vent, hvad, hvorfor går hun ind? Hun går ind i sexshoppen! Nej, hvad laver du derinde? Du var lige sådan en fin ung dame, og så skal du ind i en vulgær sexshop. No! Ja, så går vi også derind. Vi skal jo, det er sådan, at man får kærester, og man skal stalk dem sådan hele vejen. Først lige til sin sodavand. Dejligt. Her ser der meget hyggelig ud. Goddag. ja. Hyggelige typer, der er herinde. Goddag. Hvad så? Ja. Åh. Wow. It's nice and tight. I'm sure you'll squeeze in just fine. Let's have a look. Oh. Perfect. Oh, hi, Benny. Benny? Yes, master. I'm just trying it on. You got yours? Cool. I'll see you at my house in a short while. Hun er sat med lederlig. Hvad sker der? Hvor er det vulgært og klamt, det her? That ass, though. Så skal vi... Ej, vel, vi skal også... Ej, nej, nej. Vel. Nej. Hvad sker der? Hvorfor, GTA? Hvorfor? Hvad sker der for det outfit her? Folk har nogle sære fantasier her. Lad mig komme ud derfra. Ikke alt for tæt på. Ja, det ved jeg godt. Hvis hun kan få noget at køre ordentligt, så kan jeg godt holde mig om bagved hende. Hvad holder mig? What? Nu igen? What the fuck? Hvor nu er han? Jeg kan ikke nå at se den. Jo, den er lige der. What the fuck, man? Kæft, de har nogle lortede piloter her i San Andreas. Det er andet by, der støtter ned i den her session her. Inden for 2 afsnit eller sådan noget. Hvad sker der? Wow. Lortede piloter. Okay, man. Shit. Er vi egentlig ved at være fremme? Det er for lang tid. Er du gal, mand? Skatter, vi hjemme! Hvad skal vi så? Det er der, hun bor. The gimp will be arriving shortly. Wait around and make sure he doesn't make it to the groupie's house. Jeg tror, det er ham, der kommer gående lige derinde. Aha. Han ser noget nasty ud, han gør. Det kan blive liggende der. Sådan. Lad os lige låne den her sjove, lilla kølle her. Hvad end det er. Jeg ved, hvad det er. Det ligner sådan en koben der. Jeg ved ikke godt, hvad det er jo. Lad være med at tro, jeg er dum. Ding dong. The door's open, master. Prøv at tænke, hvis du var pizzamanden, der kommer eller sådan noget. Come on in. I'm ready for you. You've been a naughty girl. Oh, I know. The fuck? Get it out, filthy worm. You'll never break me. The fuck? Hey, if you good, I'll punish you more. Oh, Benny, you minx. Okay.
Ja, det så... ja. Nice guys finish last. Fuck. Åh, ja. Så fik han da... Nu fik jeg endnu en kæreste. Så... Sådan vandt vi hende... Der er jeg lige fornavet hånden ad. Sådan vandt man hendes hjerte. Men før vi kan få det der kort der, så er vi nødt til at tage en meget på date og den slags, og det er bare irriterende.